Det her er en skov. Det her det er en naturskov. Man kan se, at den er meget tilgroet, og der ligger store grene nede på jorden. Det er ikke lige her, jeg vil gå min søndagstur, men det er alligevel også et godt sted, fordi det her det er en naturskov, og der er cirka kun 8% tilbage, og det er desværre alt for lavt. Her i naturskærmen bliver der mange forskellige træarter. Der er også døde træer blandt de levende, og det er rigtig godt. Her på det højre træ, der kan ses, at der bor svamp. Det er ikke særlig godt, hvis det var en plantage. Træet kan ikke bruges mere. Men det her det er en naturskov, så vi er faktisk fucking ligeglade med det. Vi siger fuck det til alt det. Det her er en naturskov. Og her sidder Kurt. Kurt han bor inde i den her naturskov. Han ved godt, hvad der skal ske. Han er meget, meget bekymret for sin fremtid. Og han er nykrøbet ind i hullet, fordi Kurt han skal dø. Kurt han er død, fordi skoven er blevet fældet af dens ejer. Støt naturskoven nu ved at ringe 41 82 44 86. Det koster 88 kroner plus almindelig ringetakst. Og så vil du støtte vores Naturskovsforening. Tak for din støtte.